Vinder-DNA handler om, hvad er det, der skaber toppræstationer, og hvordan skaber du et toppræstationsmiljø, hvor folk er super motiverede, og hvor de skaber resultater. En af de mest typiske forklaringer på, hvad det er, der skaber toppræstationer, det er talent. Så folk siger, at nogen har et helt særligt talent, og nogen har det slet ikke, og det er det mest afgørende. Lad os tage sådan en som Wolfgang Mozart eller Tiger Woods. Det er sådan nogen, vi vil sige, hvis der er nogen, vi er sikre på at født med et talent for det, de gør, så må det da være dem. Man komponerer ikke symfonier som teenager, medmindre man havde et helt særligt talent for det. Så lad os tage Mozart. Wolfgang Mozart havde en far, der hed Leopold Mozart. Leopold Mozart var en dygtig musiker. Ikke i verdensklasse, men han var dygtig. Han var særligt optaget af, hvordan man lærer det børn musik. Så da Wolfgang han bliver født, så beslutter Leopold sig for at trække sig tilbage fra rampelyset og dedikere al sin tid til at træne Wolfgang, da han er 2 år gammel. Tiger Woods' far hedder Earl Woods. Earl Woods er en dygtig sportsmand, ikke i verdensklasse ligesom Leopold, men dog dygtig, og særligt optaget af, hvordan man lærer børn sport. Så da Tiger bliver født, så beslutter Earl sig også for at trække sig tilbage fra rampelyset og dedikere al sin tid til at træne Tiger i en utænkelig tidlig alder. Nu kommer der lidt inspiration til alle jer, der har børn under 7 måneder. Så tog han og gav sin søn en potter. 7 måneder gammel fik Tiger Woods en potter af sin far. Så farmanden tog Tigers babystol, stillede den ud i garagen og stillede sig foran den og slog bolde ind i et net foran den her liv, som hverken kunne tale eller gå endnu. Og inden Tiger var 2 år gammel, så var de jævnligt på golfbanen for at spille. Det er en meget sjov historie. Pointen er, at hvis vi vender tilbage til Mozart et øjeblik, da Wolfgang Mozart han laver det første rigtig originale, det der er anerkendt musisk som det originale, det gør han, da han er 21 år gammel. På det tidspunkt, der skal man bare huske, at han har haft 19 års intens træning i den alder, han har været allermest indlæringsdygtig. Med en ekspertlærer, han har boet sammen med. I det perspektiv vil jeg nok sige, at Mozart måske endda var en lidt slow learner. Det samme med Tiger. Grunden til, at du ikke spiller golf som Tiger i dag, det har ikke noget at gøre med dig eller Tiger. Det har noget at gøre med udelukkende, at din far ikke hed Earl Woods. Så selv i de tilfælde, når man tracker Tiger Woods, Wolfgang Mozart tilbage, se hvad var det? Så er der ikke noget, der tyder på, at der nødvendigvis var et helt særligt talent. Så hvis det ikke er talent, hvad er det så? Jeg har studeret verdens topperformer inden for både kunst, erhvervsliv, sport, videnskab osv. Og min konklusion er meget, meget klar. Talent er ikke den afgørende faktor. Den afgørende faktor er det, der sker fra halsen og op efter. Det er den mentale muskel. Og i mit foredrag af vejen til vinder-DNA, der vil jeg give dig de 3 nøgler, de 3 vindervaner, som du skal arbejde med og integrere både i det miljø og dig selv og dem, du arbejder sammen med, for at skabe et high performance miljø.